Har mange rum, tænker jeg, når der har været så masse rum, man egentlig er i, som man kan bruge, og som man skulle bruge noget mere. Og man skal huske at bruge sanserne med se, høre, lugte, mærke og smage. De der pauser, vi havde indimellem, de på gange, hvor vi lige trækker os og var selv indimellem træerne, det var så fantastisk. Mm. Det har været en fuldstændig fantastisk dag. Jeg tænkte ikke hjemmefra, at 10 timer, det er godt nok lang tid. Jeg tænkte nærmere, ej, det er lige for det. Så næsten for kort, fordi jeg glæder mig så meget til alle de ting, der skulle ske. Jeg har tænkt meget over, mens vi har gået til det der med, hvordan man kan altså grave fremtid ud af fortid. Altså ligesom tænke i, hvad ligger der bag os, og hvordan kan vi kigge på de lag af fortællinger til at skabe nye fortællinger for fremtiden, eller nye måder at leve på. Eller.